Nu til den allervigtigste test af den her bil. Nemlig, kan der være 2 skuffe pack-out i sidedøren og åbne? Nederste og øverste. Går lidt på døren der, men den er faktisk helt åben. Den er helt åben der. Så det kan lade sig gøre. Skal bare lige have lavet noget højde noget og en plade til at klikke i. Og bagi, så skal de også hæves lidt op, for de er for brede. Så jeg skal lave den samme plade, som går over, og så sætter noget, så man kan lægge noget under. Og herpå 3 ting af. Og så er der så plads til dem her, når du lukker døren. Så er den helt fyldt op. Det er fedt det her. Det er lige mig. Det vil jeg glæde mig til at lave. Er der nogen, der har nogle idéer, jeg ikke har tænkt på med hensyn til det her?